Hej alle sammen, velkommen til den video. I dag skal jeg lave en watch on my iPhone. Og sorry, hvis der lige er lys, der vi kan se. Men ja. Og sorry, også fordi I kan se hele min telefon bare sådan her. Men jeg prøver også sådan, og så tænker jeg sådan lige sådan. Wipes it up. Sådan der. Ja. Den her er en iPhone. Wow. En iPhone. Det her det er en iPhone 6S Rose Gold. 64 GB. Klamt. Jeg har lige cover på lige nu, som I kan se her. Sådan gennemsigtigt. Ja. Og jeg tænkte bare, at komme hjem. Og så ikke ved, hvad en watch on my iPhone er. Så er det bare sådan, man viser, hvad man har på sin iPhone og sådan noget. Ikke lige det mest spændende, men jeg tænkte sådan, det gør da bare sjovt at lave, og jeg kan lige at se sådan, andre folk lave den her video her. Og så er vi så med ulækker dig lige nu, men det er. Og så håber jeg virkelig, at vi kan få ingen hate kommentarer på den her video her. Fordi det begynder at få mange. Altså på andre videoer begynder jeg at få mange hate kommentarer, så jeg håber virkelig, at der bliver ingen hate kommentarer på den her video. Så vi står bare ind her. Ups, jeg har bare sådan en backup baggrund der på, når jeg fik den. Jeg har to søster. Badum. Ja. Først har jeg beskeder, kalender, fotos, vejr, kontakter, ur, kamera, kort, videoer, noter, iTunes Store og App Store og indstillinger, lommeregner og Instagram. Man kan bare se sådan noget. Husk at følge mig på Instagram. Silemusen 10. Iber. Og ja. Så er der Snapchat. Det kender I nok godt. Det var min Snapchat her. My story er lige her. Wow. Wow. Okay. Og der. Okay, så der er Facebook. Jeg skal gå ind på det. Jeg tænker, jeg kan gå ind på. Og det var min Facebook, Cecilie Pedersen. Ja. Det var min Facebook. Og der er potatoes, have skin, I have skin, I must be a potato. Så ja, så er det YouTube, så der er Spotify. og så er der sådan en playlist, som bare hedder, eller ja, det er et eller andet. Og den har jeg FaceTime, WhatsApp. Hvis I kender WhatsApp, så er det sådan, okay, jeg er nok ikke vant til at sige mine beskeder, men altså, det er sådan, du betaler sådan 7 kroner året, og så gratis sms og alt det der. Og så man kan også ringe og sende billeder og sådan noget, så det er bare sådan, ligesom en sms-app. Så 7 kroner om året, mega billigt, så ja. Så er der QR-reader, og det er bare sådan en QR-scanner ting. Og så på du bare sådan foran en. Din telefon får sådan en QR-ting eller andet, og så kan du se sådan prisen eller sådan noget, tror jeg nok. Jeg ved ikke helt. Og så er der iMovie, som redigerer med PicCottage og Messengers. Messenger. Sorry, hvis jeg ikke udtaler tingene rigtigt. Så er der spil. Der er Thomas, og det er sådan et mega sjovt spil. Sådan, det er sådan noget med atomer og sådan noget. Jeg er ikke så god til det. Just saying, ja. Og jeg er virkelig ikke god. Så er der Dashy Crashy. Det er ret højt, tror jeg nok. Ja. Og det var sådan lidt skønt. Det er sjovt, kæmpe pisse. Jeg spiller ikke så meget mere, men altså. Undgå de bilerne, og så dør du aldrig. Ja, og så er der Jelly Splash. Jelly Splash. Så er der bare sådan nogle cute jellies. Oh my god, bare det, jeg spiller så cute. Jeg skal ned i første level, altså. Det er sådan noget mega easy peasy noget. Jeg har ikke nået så langt til det, men jeg spiller ikke så meget. Det er bare sådan noget, man skal føre sammen. Jeg kender den nok godt, tror jeg. Gør ikke det? I think so. Og så videre, så sådan noget pink. Så er der Subway Surfers. Subway Surfers, jo her. Og det må I nok kende, fordi det er sjovt her. Nu er jeg min highscore, jeg spiller det aldrig. Så der er den iPad, der er sådan 100.000, så ja. Skriv i kommentarer, hvis nogen vil jeres highscore er på Subway Surfers. Så er der Skyburger. Okay, det er mega sjovt, hvis jeg lige kan få begge mine ind her. Så når du får en ingredient, så skal du sådan gribe den hernede. Så er der Get Up Kirmasser. Det er så sjovt. Ja, går du væk. Så bruger du sådan, det kan spille du sammen med dine venner og sådan noget. Bruger du foran hovedet, og så skal du sådan get. Så skal du sådan sige nogle ledetråd og så. Og så skal man sådan get, og så kan man bøje nedad, hvis det er rigtigt. På der. Bøje nedad, hvis det er rigtigt. Og opad, hvis det er forkert. Sådan. Ja, nu går den lidt mok, fordi nu er det ikke foran min pen, og så går den lidt mok. Så er der en app, der hedder Piss, og sorry for pæren der, men
Noget af det her faktisk ikke er pis, men altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg på det. Og det er sådan bare noget, for jeg ikke bruger det. Sorry for bandeordet der, men altså... så der, altså, værdipapir, det er sådan noget, altså, jeg bruger ikke det. Værdipapir, hvad skal jeg bruge det til? Okay, det ved jeg ikke rigtigt, altså, jo, det... Nej, I don't give a duck. Duck. Quack, quack, okay. Så der wallet, altså, hvad skal jeg bruge det til? En 13-årig pige har ikke brug for sådan noget der. Jeg ved ikke. Det er tættet lidt bums. Så er der påmeldelser. Nej, jeg har ikke brug for iBooks. Nej. Sundhed. Podcast. Nej. Watch. Jeg har ikke Apple Watch og Kompass. Det er faktisk ret godt, men altså. Ja, til. Jeg går lige. Så er der find iPhone. Det er faktisk ikke noget pis, hvis jeg bliver imod. Men det er fordi, ja. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man gør det her. Det ved jeg ikke. Det er også lige meget. Det er faktisk, den skal også ud af det her, fordi det er faktisk ikke pis. Sorry for that. Okay, og så er der memoer. Altså, hvad er det? Jeg ikke, man skal finde en sang og sådan. Hvad skal jeg bruge det til? Finde venner? Ej, tips? Nej, det har jeg ikke brug for. Okay, så er der sidste side, er der rejseplaner. Okay, så er mine nøjder. Rejseplaner, og det er bare sådan noget. Rejseplaner. Nu har jeg bare indgivet. Lige før den her video indgav jeg bare et eller andet. Så altså ikke her, jeg bruger. Det er så ikke no. Stalkers. Fuck af. Nej, okay. Og så er Google oversat. Det er ikke fordi jeg bruger det sådan, fordi jeg er sådan ret god til fag og sådan noget, men altså, det er ikke selvglad overhovedet ikke, men altså, men jeg ved ikke for, jeg er indstillet bare for at have en app, for jeg kan godt lide, den har 64 GB den her telefon, så var jeg stærkt, det jeg ville. og hernede var der telefon, Safari, mail og musik. Så er der faktisk heller ikke mere, og jeg er lige for at sikre jer, at det er en iPhone, det er ikke en fag, så der er S der. Og der er det der 3D-touch. Så ja. Bare for en sikkerhed. Wow. Hvad laver jeg? Så ja. Jeg håber virkelig, at I lide min video. Og det er bare en sjov video. Og jeg håber virkelig, at I ikke vil skrive nogle hate-kommentarer eller noget som helst. Fordi det vil jeg virkelig gerne ikke se. Så ja. I må have det mega godt. Hej.